Hormoncremen fordeles i hænderne og påføres huden, så det kan trækkes ned i hårenes retning. Om det er hormoncremer eller fugtighedscremer, så påføres det altid i hårenes retning, og det er for at undgå irritation af hårsækken. Dette kalder vi på fagsprog follikulitis. Så skal fugtighedscremen påføres, og denne fordeler vi også i hænderne, inden den klappes på. Den klappes på for ikke at trække hormoncremen væk fra det område, hvor den skal behandle. Det er vigtigt, at når vi kommer til tæerne, at man så smører oven på tæerne og under tæerne og aldrig imellem, da vi ikke ønsker at skabe et fugtigt miljø for eventuelle svampeinfektioner.